Det måtte jo ske for første gang i 2 år, at min telefon den gik ud midt i en live-udsendelse. Det har jeg godt nok ikke prøvet før. Men nu, jeg tror lige, nu var vi så kort inde i videoen, så jeg tror lige, at jeg tager den igen her. Men som sagt, jeg blev pludselig afbrudt. Pludselig var der ingen forbindelse. Nå, det er det, der sker. Jeg tager den lige igen for Kong Hans. Her, jeg står på Sankt Thomas Plads, som sagt. Og det, som jeg sagde på den første video, som nu er gået tabt, tror jeg, det er, at de her 2 søjler, der er på hver sin side af Sankt Thomas Plads, der står der altså noget om Frederiksbergs historie på hver sin side af de 4 kanter, eller 4 sider på den søjle og på den søjle herover. Så prøv at tage hen og læse det. Og så sagde jeg også her, at når I kommer til Sankt Thomas Plads, så prøv at lægge mærke til bænkene. De er simpelthen udformet som falke. Jeg tror i hvert fald, det er falke, det her. Virkelig flotte håndtag, armlæn her. Nå, jamen det, som jeg vil vise jer her på denne her tur, det er, jeg kommer til at gå ned af Frederiksberg Allé. Og der kommer jeg til at vise jer nogle af de ting, som jeg synes, der er lidt sjove og finurlige på vejen her. Og det første sted, vi skal ind, det er her. Det er det, der hedder Sankt Thomas Plads, nummer 26-28. Og nu ser vi, om min telefon den kan klare at komme ind igennem den her port. Det kunne den ikke før. Men prøv lige at se den her port. Når du går ind igennem den her, det kan du, men du kan komme ind igennem den her, så kan du komme hele vejen rundt om her. Men så prøv at kigge op. Loftet herinde er simpelthen noget af det flotteste. Og så er det altså, gør det heller ikke noget, at man lige ser sådan en portåbning med et hus om bagved. Nå, jamen vi går ind her. Og nu ser vi, om min video kan klare det her igen. Eller det kunne den jo ikke før, så det bliver jo ikke igen. Men jeg vil tage jer hen til det, som jeg synes er det fineste skralderum. Skraldeplads på Frederiksberg. Den burde have pris for flotteste skraldeindramning. Jeg vender lige rundt, og så ser vi, om jeg falder ud herfra. Her, der er... Ej, Inge-Lise, hvor sjovt. Så kunne vi have krydset hinanden. Det her, 28A, det er et skralderum. Herinde, som I kan se. Der er skraldespande over det hele, cykler osv. Men selve porten ind til, synes jeg bare, altså jeg er jo en sokker for sådan nogle rustne gamle ting her. Prøv lige at se. Altså, det er da flot. Ja, det kan godt være, at jeg er den eneste, der synes, det er flot. Men jeg synes virkelig, det her, det er også bare at se pladsen herinde, ikke? Men det her, herinde, det er virkelig, synes jeg, det flotteste indramning af et skralderum på Frederiksberg, synes jeg. Ja, min video, den klarede det turen herind, så nu går vi videre ned af Frederiksberg Allé. Og hej til alle jer, der ser med. Beklager, at den lille video blev det jo til før. Den gik pludselig ud. Pludselig stod der bare, at den ikke kunne connecte med noget som helst. Jeg ved ikke, om jeg stod for tæt på skralderum, eller hvad jeg gjorde. Men nu er vi i hvert fald i gang her. Jeg vil tage jer med ned af Frederiksberg Allé og vise jer nogle af de ting, som jeg synes, der er lidt sjove og finurlige. Og der er så det, at når man kommer her på Frederiksberg Allé, jeg vender lige rundt. Nu er den jo ikke lige den kønneste her, fordi der er stilladsarbejde. Men denne her side af Frederiksberg Allé, det er den side, som jeg nok synes, at den, der er den mest, eller den, der har flest finurlige ting på sig. Og den anden side har nogle flotte ting også, men jeg er personligt vild med
denne her side. Den side derovre, det er den side, der har metroen blandt andet, og Lille Rosenborg, og den skal I nok komme til at se. Jeg drejer lige rundt. Nå, men jeg går ned af Frederiksberg Allé nu. Igennem noget, der ikke rigtig pynter på Frederiksberg Allé. Men det er nok, fordi der er noget, der bliver meget, meget flottere end før. Må man da håbe. Men det er... Ja, jeg går ind i en lille åben port af stillads. Ja, nå. Jamen, det er åbenbart kun lige det her lille stykke her. Nå. Yes, vi er snart igennem. Jeg ved ikke, om du også, altså hvis du selv har nogle ting på Frederiksberg Allé, som du synes, det er da bare totalt hyggeligt, eller totalt sjovt, eller spændende, eller enormt smukt, så tag lige og skriv det her. Det kan være, at det er noget, som jeg ikke har lagt mærke til, og jeg prøver ellers at kigge op, og kigge ned, og kigge hen, og kigge til højre og venstre og alt muligt, for at se, om jeg kan finde nye detaljer. Men derfor kan det jo godt være, at jeg misser et eller andet. Her skal I bare se. Selvom denne her side, altså den her side her, den modsatte side af metroen, at jeg synes, det er den, der har de mest finurlige ting, så er den modsatte side herover altså også værd at kigge på. Blandt andet herover, der er den bygning, der hedder Lille Rosenborg. Ja, jeg vil nærmest kalde den for et lille slot. Altså, den er super fin. Men den hedder Lille Rosenborg. Jamen vi går videre ud af Frederiksberg Allé, og jeg går i retning mod Frederiksberg Have. Ja, Der kommer lige en vej herhenne, som jeg lige skal være lidt ops på. Kan ikke have, at jeg skal springe for livet midt i en video her. Jeg skal lige sikkert over på den anden side af vejen her. Eller, det er vej. Alhambra-vej. Men 2 sekunder, så vender jeg tilbage. Kan I lige se her. Sådan. Så er jeg i sikkerhed på den anden side af vejen her, Alhambra-vej. Det der er med Frederiksberg Allé, det er, at det er jo en gammel allé. Der er også nogle nye huse, der er nogle meget smukke huse, og der er nogle ret grimme huse også, hvis jeg skal sige det selv, nede ved Platanvej specielt. Men der er altså også nogle ret fine huse. Prøv lige at se en sjov detalje her. Det er ved Frederiksberg Allé nummer 44. Skal I bare se her. Det, der er så sjovt med den, det er, at den har sådan nogle små kringelurer, sådan nogle små gardiner ved vinduerne, der er grønne. Og det matcher faktisk altanerne. Der går jeg lige hen. Passer lige på, at jeg ikke bliver kørt ned her heller ikke. Og prøv lige at se døren. Er det ikke fint? Broholm. Men det er så fint. En lille port foran en dør. Virkelig fin. Og så er der her på hjørnet, godt nok kun en enkelt altan, men den er stadig værd at se på, fordi denne her, det er lidt sjovt. En lidt sjov farve. Selvfølgelig er det grønt, og det er jo Falconer Allé, men alligevel en lidt speciel farve, men jeg synes faktisk, det passer super godt. Og også til alle de her små gardiner, der er på vinduerne her. Det er super fint, ja. Det her, det er Mønstersvej. Den går jeg over her. Ja. Jeg vender lige rundt. Hvad skriver du egentlig? Også sjovt med fliserne. Ja, nemlig med årets, dem kommer vi til. De er nemlig på denne her side af
de er på denne her side af Frederiksberg Allé. Som Inge-Lise rigtig nok skriver, så er der nemlig fliser for årets skuespiller. Eller revykunst. Nej, skuespiller er det. Og nogle af de der, det ligesom er tegnet ned i sten med sådan noget guldagtig farve. Og nogle af dem ligner rigtig godt. Altså man bare siger, okay, det er bare Nikolaj Likås eller en eller anden. Og andre ligner knap så meget. Der skal man se på selve, hvad hedder det, navnet. Hvem det er. Nå, ja. Jeg skifter lige hånd her. Og jeg vender lige kameraet rundt. Hvis jeg kan gøre det med tommelfingeren. Sådan der. Yes. Nu er jeg henne ved Martensens Allé. Fin. Nå, jeg passer på, at jeg ikke bliver kørt over her. Og denne her bygning her, den hedder Sanssouci. Og det er ikke at forveksle med en restaurant, der hedder Sanssouci. Men den her bygning, hvis ikke du har set det før, de var med i en af loverne i julekalenderen, der var. Men ellers så er det altså absolut de sødeste nedløbsrør, jeg nogensinde har set. Og dem er der altså på denne her side, altså på Martensens Allé. Jeg ved ikke, om den er scary, eller om den er sød, spooky. Nej, jeg synes bare, den er sød. Og så er der også, skifter de i hånd her, på denne her side af bygningen her. Men altså, sådan noget laver man ikke nu. Ja, går vi videre, så kommer der en scary eller sød. Det er op til dig. Jeg synes de er meget søde. De her nedløbsrør. Altså det er i hvert fald, jeg har ikke set en nedløbsrør magen til overhovedet. Så ja. Nå, kommer vi til den her. Og der er også en på den anden side af bygningen. Den der, altså, den er der sød. Sådan lidt, måske Harry Potter-agtig. Og nede af denne her vej, som er, det er jeg sørme ikke klar over, hvad den hedder, den her vej. Jeg ved ikke, om det hedder Platanvej, den her vej. Men der er i hvert fald også en mere. Ja. Jamen vi skal over på den anden side af vejen. Yes. Fordi så skal vi hen og se på den, der er blevet kåret som den smukkeste opgang på Frederiksberg. Og det er henne på Falconer Allé nummer 56. Den er også rigtig fin. Vi kan ikke gå ind i den, eller jeg kan ikke gå ind i den. Det er jo en låst opgang. Men jeg kan godt putte mobiltelefonen helt hen til vinduet ind til opgangen, så du måske kan fornemme lidt, hvordan det er, at den ser ud. Ja. Vi lige går over vejen. Passer på, at vi ikke bliver kørt ned. Det er nemlig lige ved siden af den bager, der hedder Engelhardt. Der ligger opgangen. En tur på alléen med de flotte nedløbsrør. Ja, det er nemlig rigtig, Karin. Det her, det er nummer 56. Der står Egeholm her. Nu vil jeg lige gå tæt på. Jeg kan ikke gå ind i opgangen, men jeg kan, hvis man kan se det her. Jeg skal ikke se på mig. Men det her, gulvet, udsmykningen på væggen og så videre. I skal selv tage herhen og stikke snuden mod Frederiksberg Allé nummer 56. Det er virkelig, den er virkelig smuk. Den er kåret som Frederiksbergs flotteste opgang. Og den er også virkelig flot. Men det er lidt svært at sætte telefonen op til og så
og så få et godt billede ud af det, uden at refleksen af mig kommer på. Ja. Nå, nu vil jeg lige gå ud her igen, fordi der er de her fliser. Jeg skal lige se, hvordan jeg kommer ud herfra. Jeg starter fliserne nemlig her. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til de fliser her. Nu tager jeg lige, der er også nogle hernede af. Men det her, det er... det er mig. Ja, nej, det var ikke mig, jeg skulle vise. Det her, det er Peter Mygind. Og det er så fint. Der er rigtig mange. Der er altså også mange. Eller der er 4, ser det ud til hernede af. Og så er der mange op af alléen her. Sådan lidt på tværs. Det her, det er Anders V. Bertelsen. Og her er Nikolaj Lie Kaas. Det kan jeg faktisk godt se, det er ham. Ja. Og det er Tuborg. Ønsker tillykke, står der. Det her, uden at se på navnet, kan I se, hvem det er? En dame, en rigtig dame. Det er Gita Nørby, nemlig. Og her kommer, den ved jeg så ikke lige, om den ligner så forfærdeligt meget, men det er Søren Pinmark. Og her er der en anden, det ved jeg heller ikke, det ligner helt, men det er Anders Mattesen. Og sådan fortsætter det op af denne her allé. Der er heer, og der er d'er, og der er mange steder heroppe af. Ja, der er så, jeg ved heller ikke lige, om det ligner så meget, men det er Lisbeth Dahl. Ja. Nå. Jamen, dem er der altså flere af, ret mange heroppe af. Jeg tror, det måske stopper cirka ud for Frederiksberg Chokolade. Men alléen er jo lang, så der er plads til mange skuespilleres navne på de her sten. Ja. Men altså også, når det er, at I går ture på Frederiksberg Allé, og hvor I ellers går rundt og går ture, så kig op. Der er simpelthen så flot, når man kigger op. Så smukt. Prøv lige at se himlen i dag. Men altså. Virkelig, virkelig flot. Så er der lige en skurvogn her ved siden af. Men ellers så er det super flot her. Ja. Det herovre har jeg hørt, det er der mange, der har sagt, at det skulle være den venligste købmand på Frederiksberg. Og hver gang man går forbi, og jeg står og jeg siger, at det her skulle være den venligste købmand for Frederiksberg, så kommer der altid nogen, der bor i bygningen her, som siger, jamen det er fuldstændig rigtigt. Jeg har aldrig været derinde, men det skal jeg der en eller anden gang. Her, skal I bare se her, den er også lidt sjov. Det er sådan lidt skæg måde med en altan, med en søjle på. Den er ret skæg. Og også det, der er så skægt med, ja herover også, det her altanhalløj herover, det er sådan noget buet træ, lidt østrigsk, hvis jeg skal sige det. Men det, der er så skægt ved de her altaner på bygningerne her på, ja, i det hele taget Frederiksberg, ikke bare Frederiksberg Allé, men det er, at nogle bygninger, der er der en lejlighed, der har en altan. Resten har ikke altan. Om det så har været, om det er fordi, at lejeren eller ejeren af bygningen boede der, eller hvad det kan være. Men for eksempel her, jeg vender lige rundt. Her, der selvfølgelig stueetagen har ikke, men første sal har en altan, anden sal har en altan, men tredje sal har ikke nogen altan her. Jeg ved så ikke lige, om de har på den anden side af vejen. Det ved jeg ikke. Nej, det har de ikke. Så det er første og anden sal, men ikke tredje sal. De gik fri, da de skulle have altan. Ja. Nå.
Så er der her på denne her side af Frederiksberg Allé. Nu går jeg lige herned. Kort ned af den her Asgårdsvej på Frederiksberg Allé. Hov, der er grønt lys. Så må man godt gå over. Den er så hyggelig. Hvad hedder han? Storm P. Han boede hernede i en villa. Og jeg går ikke hele vejen derned. Men jeg vil lige vise en gård. En super fin gård, der er her nede af. Det er jo Betty Nansens teater, der er herinde. Så der er også sådan nogle gårde, hvor skuespillerne sidder og pauser den eller et eller andet. Men skal du bare se her. Den er så fin. Det er en blind vej, det her kan jeg sige. Hvor der er nogle virkelig flotte bygninger. Gamle bygninger hernede af. Nå, skal du bare se her. Går vi lige nedad her. Jeg tror, det må være en indgang til Betty Nansen Teatret. En høj dør, men det kan vel være nogle af de der scener, eller kulisser, eller et eller andet, der skal ind. Nu vil jeg ikke gå ind i gården her, fordi jeg ligesom har kamera med. Men, ja, porten er åben. Men jeg filmer bare lige ind her. Det her, det er det fineste gård herinde. Der skal I virkelig tage ind og lige kigge. Døren, den er altid åben, så det er bare at tage i den her. Og hernede, en af de der villaer, der boede Storm P. nede. Ja, så der må være blevet tegnet noget dernede. Ja. Nå, jamen, vi går videre ned ad vejen her. Asgårdsvej. Jeg synes, den er så hyggelig. Også fordi det er en blind vej. Så jeg går ud på vejen lige nu. Der kommer aldrig nogen biler på den her vej her. Så, eller der må jo køre nogle biler, men jeg synes, det er meget, meget sjældent, at jeg har oplevet, at der har været biler her. Nå, jeg går op på fortovet alligevel. Ja. Over på den anden side her, nu er jeg lige gået over på den her side, men over på den anden side, der er mindesmærket for, da den franske skole blev ramt, og rigtig mange lærere og elever døde. Den er herovre på den anden side. Det er lidt koldt. Tårerne står ud af øjnene på mig. Nå, jeg vender lige rundt. Herovre. Jeg går lige herhen, så I kan se det lige fra. Herovre, der er monumentet for mindesmærket for den franske skole, da den blev ramt ved et uheld under 2. verdenskrig. Hvor der var, jeg kan ikke huske, hvor mange elever og hvor mange lærere det var, der døde, men det var mange. Og alle deres navne står rundt på stenene her rundt omkring den store sten her, så står de nede på jorden. Nå, yes. Ja, tak for det, Hanne. Og hvad siger du? Tak, Grete. Ja, det er jo det der med at kigge op og kigge ned og kigge hen og så videre. Frederiksberg Allé i 2019, jer der var med i 2019, kan måske huske, at der var de her Frederiksberg Dage og Frederiksberg Høstfest. Og der var der altså, nu stiller jeg mig lige ud, så ikke at jeg bliver kørt ned. Der var der hele vejen, ja, herfra cirka, og hele vejen herned, der var der et stort bord. Et langt bord. Lige med nogle enkelte huller indimellem, som man kunne gå igennem, så ikke man skulle hele vejen udenom. Og det var Frederiksberg Høstfest, hvor det var, at man kunne tilmelde sig spisning hos en af 10 restauranter, var det vist, som lavede noget mad. Og så satte man sig ved det bord, som hørte til den
restaurant, og så fik man serveret maden. Man havde købt og betalt den inden, og drikkevaren, det købte man så på stedet. Så det var super hyggeligt. Jeg tror, vi var måske i alt 20, og det var i 19. Der var ikke noget her i 20, men vi var cirka 20, der spiste mad. Nogle spiste nogle steder, og nogle spiste nogle andre steder. Man kunne ikke, hvis man havde valgt en leverandør af noget mad, at man ville spise dem, så kunne man ikke tage sin mad og sætte sig hen ved et af de andre borde. Man skulle spise ved dem. Så det vil sige, hvis man var nogen, der havde valgt forskellige madleverandører, så kunne man ikke sidde sammen. Men sådan er det. Ja, og så er Frederiksberg jo ligesom kendt for alle sine tårne. Og herovre på den anden side, der er sådan en nybygning, som jeg lige vil vise. Det er noget af det sidste, at jeg vil vise her. Hej. Hej, jeg går lige og laver en live. Hej. Ja, jeg møder hele tiden god godt hjem. Nå, herovre på den anden side af vejen, her, der er et tårn. Det er ikke så flot som de andre tårne, der findes på Frederiksberg, men de har trods alt gjort en indsats for at lave et tårn. Ja. Nå. Så er jeg næsten oppe ved Frederiksberg Have, Frederiksberg Runddel. Det her inde på denne her side, det er Frederiksberg Kirkegård, Frederiksberg Gamle Kirkegård, Ældre Kirkegård hedder den, og Frederiksberg Ældre Kirkegård, og den er virkelig også et besøg værd. Der er ikke så store vidder, som der er på Solbjerg Kirkegård eller Vester Kirkegård. Det er sådan lidt trangt derinde, det er meget tæt med gravstederne, men der er super hyggeligt og meget interessant at gå derinde, og der er mange kendte, der også er blevet begravet derinde. Ja. Der kan I rigtig se tårnet, som er et tårn, men ikke lige et af de gamle tårne. Nå, jamen, kommer vi hen til Avenue T teateret. Det er herovre på den anden side. Det er jo sådan også teater. Alléen her, Betty Nansen dernede af, og så Avenue T her. Som jo, man kan håbe, at der snart kommer gang i igen. Kunne være hyggeligt. Nå, jamen, så er jeg oppe ved Frederiksberg Runddel. Jeg tror, at jeg vil gå over til Café Funder og få mig en kop varm chokolade. Og gå videre derfra. Der er jo mange steder, der har det her to go varmt her i den her tid her, hvor det er lidt koldt om næsen og så videre. Så er det meget hyggeligt at få. Men jeg vil da sige tusind tak, fordi at I kiggede med. Og så må I have en rigtig god dag. Hej hej.